So, movie life. Så er det jo movie life. Okay, jeg går lige ind. Altså, jeg kan ikke se du live. Jeg prøver lige at gå ind og ud i YouTube. Ja, så skal vi... Er du så ikke med til, vi prøver at gå ind i de der fashion shows? Imens du... Jo. Jamen, jeg ser det lige nu. Jeg ser dig. Fordi jeg skal bruge min iPad til at søge på, hvad hedder det, fashion shows. Kig på min chat. Nej, bare tage kig på min chat, for jeg skal jo kigge på chat. Eller der. Så kan du ikke kigge efter noget fashion shows. Okay, boys. Hvem synes, jeg skal købe det der grønne skin i shoppen? Det vil jeg fucking gerne have. Men jeg vil også gerne have det der til 1.200. Jeg kan jo sådan set købe den begge for 2.000. Åh, jeg har købt det der til 800 der. Skal jeg købe? Det synes jeg. Det er voldelig fedt. Men jeg kunne også købe det andet der til det blå til 1.200. Ikke Survival Specialist. Men altså, chat. Du kan se det inde på min chat, det her. Det hedder Suki eller sådan et eller andet. Det er det her. Bare gå ind og kigge på min chat. Jamen, det gør jeg også. En af de to her. Køber en af dem i dag. Hvad skal jeg købe? Der er en, der har skrevet til dig. Og så Henrik Dasbjerg. Så jeg tror faktisk ikke engang, at du kan så mange ind i chat. Okay, Henrik Dasbjerg, hvad for skin synes du, der er fedest her? Er det det her over med den nye style, eller er det det her over? Bare skriv i chatten, hvis du, hvis du synes, jeg skal købe. Jeg skal købe en af dem. Jeg synes begge to, de er ret fede, så jeg ved ikke, hvad for en jeg skal købe. Du kan bare skrive det blå eller det grønne. Så køber jeg efter din. Okay, skal jeg bare købe efter hans, eller hvad? Ja, gør det. Hvad er det, han skriver? Er du klar? Han skal jo bullseye. Ja. Okay, er du klar, hvad hedder det? Jeg er max klar. Jeg køber det der. Så er det købt på stream. Hallo, at de skriver kommentarer til dig jo. Ja, det tror jeg faktisk nemlig måske. Jamen, det er sgu da fucking fedt det her. Jeg kan fandme også godt lide det. Okay, så se, så tager vi også lige Mindy på her. Ja, det er det jo, det er det jo, det er det jo. Det er fandme. Hvad, kan du ikke lede efter custom? Eller fashion shows? Jo, men jeg skal jo lige kigge på min stream og se, hvis ham der Henrik et eller andet skriver. Eller sådan et eller andet. Jeg skal kigge, om han skriver, ja. Og Henrik Dasbjerg, hvis du sub og like, så kunne det være meget nice. Sådan var der lige Adam har det HD. Let's go, check it. Let's go. Ja, den var der. Men chat, jeg kan også købe begge skins. Og så Adam. Og så Adam. Adam. Kan du ikke søge på fashion shows? Okay. To sekunder. Emil. Hallo, Adam, Adam, Adam. Hvad, Bonesen? Det er mig, David. Ja, det ved jeg godt. Kan du ikke søge på fashion shows? Fordi I squat eller hvad? Ja, ja, i squat. Fordi Emil han streamer på YouTube lige nu. Og så vil vi gerne gøre noget sjovt. YouTube. Hallo. Hallo Emil. Derinde. Det er du, det her. Nej, det er squat. Okay, hvad er koden? Emil!
For helvede. Hallo, der er to, der er en, der har skrevet til ham. Kun er 1, 2, 3, 4 i squat. Okay, ham der den anden der, han må også gerne være med. Malle, vil du være med til Flash & Show? Det er squat. Kun er 1, 2, 3, 4. Emil! Fuck, Emil, hallo. Hvad fanden er det? Du skal lige, du må ikke være med. Hvem er det? Har du sat den på oven? Hallo, Emil? Er den på oven? Hvad mener du? Voice chat, er den på oven eller off? On. Så prøv at restart dit spil. Adam? Hallo, kig lige, er han? Nej, jeg skal være med. Nej, du skal. Men lad bare lige restart. Ja, okay. Nu er han ansket på lige fuck. Det er, når han leger ind i min sækkestol, så gør han det altid. Skider han bare på din sækkestol? Ja. Hvad så, hvis du kommer hen og sætter dig, så siger mor, jeg tror, jeg har skidt i bukserne. Ej, Emil. Ej, jeg kunne ikke nå det. Okay, chat. Skal jeg købe begge skins? Hvad er det begge skins? Hallo, Emil. Hvad? Ham der er Henrik Åsbjerg, ja. Det er mig. Okay, skal vi tre bare spille, eller lad os gå? Ja, ja. Men altså, ham der her må gerne være med. Han var det ikke ham, vi spillede i V'en med? Jo, jeg er bare lige til at sende... Hallo, der hvor du gik her. Men jeg har fået fashion shows. Ja, okay. Koden den er 1, 2, 3, 4. Ja. I squat. Og der skal ikke gå 100 år. Hvor mange er inde på min stream? Skål chatten, dem der er inde på min stream. Kun 1, 2, 3, 4. Der er ses. En. Der er to. Mig og Adam. Og mig selv. Ja. Adam har en. Kun 1, 2, 3, 4, så jeg ved det. Der er en. Hun er 1, 2, 3, 4 i Fashion Jones. Hun er 1, 2, 3, 4 i squat. Nej. Du ved, har jeg ikke lyst til. Jeg har snakket med Discord med nogen, Emil. Hvad var koden? 1, 2, 3, 4. Og var det du? Jeg hørte ikke, hvad han sagde. Jeg er en vej, der har hørt dem. Altså, ja, det jeg hørte, han sagde, du var 1, 2, 3, 4. Jeg går ind og kigger på din stream. Nej, ja. Jeg går ind og finder efter fashion. Ja. Nej, kan vi ikke bare spille, at du... Jeg tror, at chatten gider sig. Og kom nu. Så skal det også være arena. Okay. Jeg har den. Ej, den var sød, den dans der, Emil. Den der gitaren. Jeg er træt af helvede. Stream, chat. Dem, der ser min stream, vil de så se chatten igen. Hvor de ser, om de sidder med.
Ja, lige nu. Okay, så det er mig, der er Henrik. Nej, det var Henrik Dorsbjerg. Det var dig? Ja, det, ja. Jeg synes, det skinte var fucking fedt. Det var mig. Men skinnet, det var jo også fedt, altså. Hvorfor tager du din penge ikke frem på C? Jeg lander her, jeg kan ikke nå helt hen. Bare lad mig med mig. Hvorhenne? Jeg kan godt nå det, jeg kan godt nå at komme over til dig. Ej, der er sgu en! Nice. Jamen, jeg havde ikke. Ja da, Emil! Jeg kan desværre ikke lige kigge på din stream, imens jeg lige spiller. Hvor kan vi vække os der? Bare lad være med at tage medkit, bare lad være med at tage det. Ja. Så er der ikke flere. Nej, jeg tager det af. Åh, jeg mangler shotgun-skud. Hvem er de tre, der står der? Hvem er de tre, der sidder med? Adam, hvis det var ikke, så stod det sådan. Jeg tager ikke med lige nu, så det... Hvad har du gjort så? Ikke lige nu, da. Du ved, hvorfor jeg ser dig lige nu. Det er fordi jeg lagger, mens jeg ser det der. Fuck, man kan næsten ikke høre mig. Hvad fanden sker der? Hvorfor er det, man ikke kan høre mig? Når jeg snakker, ikke, så har jeg bare sådan en babystemme. Bare lige sådan cranket nogle 90's. Vil du komme over til mig, Emil? Slap af, så bliver jeg bare lige stop. Dem blev der for Emil, for helvede. Okay, de er skarpe. Åh, ja, jeg har fundet ham, der er klar. Fuck, han rammer! Ja. Åh, oh, nice! Ja, hej. Nu tager jeg bare skaren. Åh, oh, en lugt! Ja, jeg pusher. Det er min væg, det er min væg. Åh, oh, ja, han er om 30 hvid. Nej, så bliver vi third party. Åh, det er sukkerskin, det er fucking fedt. Er du med til creative? Hej Emil. Emil! Hvad? Er du med til creative? Ja. Hvad er du sagt? Complete a challenge. Kom lige ind på Emil, slag. Holy
Livestreamer. Jeg har det bedste map, Emil. Okay, må jeg se dit map? Jamen, du må gerne se mit map. Ja, mit det her. Den står på loading nu. Bra. My own song, my. How my own? Okay, jeg kommer ind nu. Ja, jeg er ind nu. Ja, det er. Og så Ready Plus Minis. Og det er det. Jeg lægger søs, når jeg livestreamer. Ja, okay, du lægger fucking meget. Tre HP. Sorry chat, jeg troede at jeg havde lige glemt, at jeg skulle noget, og så havde jeg så, hvad hedder det, glemt. Ja, vi tager i sidste også. Det gælder ikke det der.
Om chat, jeg skal slukke noget. Kan du? Jeg skal noget. Jeg skal gå med hunden, og nu skal vi op til, fordi jeg har hunden, og den er sådan halv valg. Og så skal vi op og have klippet vores hund op ved ejer. Ja, hold det kæft. Du bruger så lige Jeg er god til at være dårlig. Jeg synes, jeg var meget lige cranket der. Cranket du meget? Ja, vi ses derved. Jamen, moin! Moin! Chat! Vi ses! Live og sub. What the fuck? Sub og live.